Niemand hier de banker. Når Kronborg dukker frem, og Helsingør vinker velkommen hjem. Hans længsler, hans tanker, på fjern og fremmed strand, de ligger lyslevende inde på land. Hans stolte hjerte, det slår i hans bryst, ba, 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 ba. Når han og skuden står ned langs den hjemlige kyst. Og når han står på kajen med pigen i sin favn, så ved han, så er han i havn. Var der noget i øjet? Hans sømandshjerte banker, for hun bor selvfølgelig i Helsingør, og derfor står han og kigger i kikkerten. Måske kan han få øje på pigen ind i land. Hun står måske ude på målen og vinker med sine gule flætninger på. Hun har to dejlige øjne, så blå. Pas på, der ikke springer noget i dig. Og han har ikke set hende i 2 år, så det er helt af helvede til. Men om lidt, når han står med Anne-Marie i sin favn, så ved Knud Carlsen, så er han i havn. Så er du måske færdig. Nej. Hun ruller godt, hva'? Ruller. Hun kører som en sporvogn. Lad vent til vi når ud fra Spanien. Er søen særlig krab nede ved Spanien? Den kan være det. Ja, det bliver først rigtig kvik, når vi når Gibraltar. Så sejler vi. Du mener altså ikke, at vi sejler nu? Jeg synes, at søen er et herligt sted. Det synes jeg også. Til en vis grad med. Når vinden synger, og skuden gynger. Åh, denne ro og fred. Det er pragtfuldt. Ganske afgjort. Spøjt og skum. Det er noget for mig. Sømandslivet. Det er givet. Det er noget, der har vasket sig. Du bøler. Der var engang det stormede 16 døgn i træk. Til sidst så knækkede masten. Lad være med at sige knæk. Bliver du søsyg? Er du dødssyg? Næh, jeg er skam. Frisk og kæk. Og så ombord. Hvad man får af mad. Især. Hold kæft, Olsen. Kæft med hvad? Lad være at sige det. Jamen, jeg kan lide det. Sådan bøf på fad. Det er pragtfuldt. Ganske afgjort. Hvad er der på menuen i dag? Frikadeller. Jeg tror heller, jeg vil se at liste af. Du glemmer bakken. Det er rigtigt. Det var den. Hvad tager det? 10 sekunder før jeg når derhen. De bliver strenge. Farvel så længe. Vi ses måske igen.